Projektet går ud på at kortlægge mobilitet af kvinderne i bronzealderen. Det hele begyndte faktisk med Egtvedpigen, hvor vi fandt ud af, ved hjælp af vores strontiumisotopanalyser, at hun ikke stammede fra det område, som vi i dag kalder Danmark. Og vi kunne sige også på hendes hår, at hun har rejst frem og tilbage, så hun har været en meget dynamisk kvinde. Indtil videre har man ligesom tænkt på, at hvis der var nogen, der har rejst lange afstand, så var det mænd. Men nu med Egtvedpigen, så ved vi pludselig, at kvinderne også kunne rejse. Okay. Var det mange kvinder, der rejste over de her store afstande, som vi kunne sige på Egtvedpigen, eller var det kun nogle få? Og så derfor begyndte jeg ligesom at spekulere, hvem der kunne være nogen, jeg kunne sammenligne med. Skrydstrup kvinden var simpelthen en af de bedste bud, synes jeg. Fordi den anden sluttede her, ikke? Vi tager nogle prøver for at se, om hvor hun kommer fra, og for at se, om hun har rejst lige så meget, som vi så ved Egtvedpigen. Og det her, det er det ældste. Altså det vil sige, at... Vil du ikke mene? Ja, ja, det er der, hvor vi står. Lige præcis. Vi tager prøver af jorden og planter og vandet af det område, hvor Skrydstrup-bien blev fundet. Fordi vi skal kortlægge, hvordan strontium-isotop-signaturen ser ud lige præcis i det område. På den måde kan vi se så, om hun kommer fra Skrydstrup-området, eller hun kommer måske fra et helt andet sted. Det er ikke så nemt. Fordi hun har det her meget, meget lange hår, så kan jeg kortlægge næsten 4 år tilbage af hendes liv. Meget nøjagtigt. Det jeg kan se, det er, at hun har flyttet sig fra et sted uden for Danmarks nuværende grænser til Skrydstrup-området, og så har hun boet der resten af sit liv i cirka sådan lidt over 3 års periode. Nu har vi vores lille prøve af Skrydstrups M1, det vil sige den første kindtand, som vil fortælle os noget om, hvor hun er opvokset henne. Kan vi starte med at måle, eller? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg vil gerne starte med kindtanden. Det er helt vildt. Den der. Det er hendes kindtand. Ja, den kindtand. Så det betyder, at hun er ikke opvokset i Danmark. Ikke opvokset i Danmark. Ja. Helt sikkert ikke. Altså, hun er ligesom ikke ved. Hun, altså det er virkelig mærkeligt, fordi det kommer til at ændre en hel masse af vores forståelse om hele bronzealderen. Altså var de her højstatus kvinder, kommer de pludselig alle sammen fra udlandet eller hvad? Det begynder at tyde på, at det her det er måske et mønster af kvinder, der flyttede sig og der bevægede sig, rejst simpelthen gennem Europa. Så det giver os en helt ny perspektiv, hvordan vi skal måske forstå bronzealderen. Vi vil gerne vide, hvor gammel Skrydstrup-kvinden var, da hun døde. In the first report it said that she was around 20 years old. Yes. There is no epiphysis. Mm-hmm. And that actually closes around the age of 19 for girls. Okay. From the bones, only the bones, I would determine this individual to be 17, 19 years old. Can you tell us something about the height, looking at the long bone? I'm 172, so she's about my height. Hun er faktisk meget højere, end vi normalt tænker måske i dag generelt, at bronzealder kvinde kunne have været. Det kan være en indikator for, at hun simpelthen har været godt ernæret, og det kan vi også godt sige på hendes tandemaljen. Hvis vi ikke har været godt ernæret, så stopper den simpelthen med at vokse, så man får sådan nogle linjer i tænderne. Det fortæller også, når hun kommer fra de højeste lag af samfundet på det tidspunkt. You know, in this hair, everything it looks the same size. You can see it's 90 microns wide. Exactly. So we're not even measuring at the thickest part, because if we focus okay. it down into oh, the yeah, hair, here. Yeah. it might be a little bit even thicker. Yeah. Hun har et ret tykt hår, som man må sige, at det er nok ret måske specielt i det her område i Norden. Så det er endnu et tegn på, at hun måske kommer sydfra. De signaturer, dem finder vi faktisk herned, lidt længere ned i det her område. Vi er i gang i et proces i forhold til at finde ud af, hvor Skrydstrup-kvinden eventuelt kunne komme fra.
Men der er mange brikker, der skal ligesom sættes sammen, og det er ikke altid lige nemt. Øringer. Ja. Ved I noget om det? Kan I fortælle mig lidt om hvor det er? Fordi så kan vi måske pege lidt tættere på, hvor hun kommer fra ved hjælp af det. We find a couple of different possibilities archaeologically as to where they might have been from. First of which, we found similar earrings, at least in size and type, in Slovakia. But they're not the same kind of metal. These ones are from bronze. But if you go to the Czech Republic, then you're finding earrings of a similar size and style that are also made from gold. Det, der er så specielt, det er, at man har fundet faktisk nogle øringer, ligesom dem, vi ser i Skrydstrup-kvinden, i Bøhmen-området. It's actually, it fits with the north, the Bohemian part, with the strontium isotope analysis that we see in this area. Yeah. Bøhmens områdes strontium isotope signatur passer faktisk meget godt med den, vi finder på Skrydstrup-kvindens kindtand. Så det kunne tyde på, at Skrydstrup-kvinden kom fra det her område. Men der er jo altså også en mulighed for, at øreringene, at de er lavet her i Danmark. Selvfølgelig, guldet skal jo importeres langvejs fra. Det er stadigvæk en proces til noget, vi skal kigge nærmere på, om der er også andre ting, der tyder os i den samme retning. Men der altså er nogle fælles opfattelser i forskellige områder. Faktisk kan vi se nu, at i bronzealderen, ja, det er måske, hvor globaliseringen rigtig startede. Metaller og glasperler, rav. Vi ved, at de her ting har bevæget sig rigtig over stor afstand i Europa. Og Danmark har været meget vigtigt på det tidspunkt. De er selvfølgelig ikke kommet direkte. Så derfor har vi også brug for at vide, hvordan kvindernes rolle var. Og det kan vi først nu begynde ligesom at kigge på og komme med nogle teorier og også komme med nogle fakta baseret på de her strontium-isotope-analyser. Og på den måde ligesom få en fornemmelse af den rolle, de havde i bronzealder-samfundet.